Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi viser vores 2 spil. For det der Drumcat, det er ikke rigtig et godt spil. Her i starten, der har vi Banana Clicker, som var vores første rigtige spil. Og det gælder bare om at klikke på en banan. Banana! Banana! Og så kommer Alexanders stemme. Banana! Banana! Hver gang vi klikker. Og så har vi Dog Clicker, som er vores sidste spil. Og prøv at høre. Og det der, det går bare lige meget igen. Ja. Og vores kattespil. Vores allerførste, som var en tester. Ja, det gælder om, at du